it does work, but yeah. It's a fad. Så vil vi lige lave lidt PR. Vi er taget til Ishøj Havn, for de her i weekenden, lørdag og søndag, skal der være landsholdsudtagelse i filefiskeri. Og vi har fået lov at kigge Mark lidt over skulderen, hvordan han blander sit foder til sådan et stævne. Tak, Claus. Jeg skal lige til at blande lidt forfoder til i morgen, til landsholdsudtagelse. Og jeg vil lige give nogle lille tips eller tricks til vores unge fisker derude. Så det kan komme ud og fange nogle af de store brasende herude. Det er, hvis det er halvdigt. Min foder, de består af ham her fyre, som er vores sponsor, når vi tager til Sydafrika. Han hedder Michael Schügel, han er tysker. Og det her foder, de er faktisk karperfoder, men det er så umærket til brassenfiskering. Og det er fordi, der er nogle store partikler i det. Som I kan se, hvis Claus han kommer lidt dame. Så knækker vi lige en pose. Så kan I se her, der er faktisk alt godt i det. Det er nogle store partikler, og det er det brassen, I kan godt lide. Der er store majs, og så er det pastuccino, de der røde farver der. Når det er landet ned i vand, i mine øjne, de skal ikke blandes for godt. De skal blandes tørt, eller bare lidt fugtigt, fordi jeg vil gerne have, når den her kommer ud i vandet til vores feeder, så begynder den at oplyse over det, og så kommer det op og laver en sky. Jeg blander 3 poser af Michael Schügels karpefoder. Og så en pose af Mandarin Brain. Det lugter dejligt. Det er også en fin sky ind i vand, fordi den er ikke så grov som det andet. Den er også lidt mørk. Det kan man også se med det her. Den er meget fin. Der er ikke nogen partikler i den der. De er ligesom fin. Godt, og det dufter. Dufter godt. Inden jeg tilsætter vand, så skal jeg min tilsætningsstoffer. Og jeg har valgt at bruge det her. Det er noget, der hedder Bream Blaster, og det er noget, der hedder Candy Black. Det er så sødt, det her. Man kan faktisk spise det selv. Der er ikke noget farligt i det. Og det smager faktisk godt. Hvis man er en sød tand, så kan man spise noget af det der. Det jeg gør, jeg tager en håndfuld, en lille håndfuld, der, det er nok, den er så stærk det her, det er nok til det her. Og så tager jeg bare Bream Blaster, og det er også en lille håndfuld. Det skal jeg ikke bruges mere, fordi der er også tilsat en stof ind i foder. Hvor meget foder må man bruge til sådan en feeder-konkurrence? Er der nogle regler omkring det? Ja, der er nogle regler. Vi er reglet af til maks 12 liter. Fugtet foder? Ja, foder. Men det er næsten umuligt at bruge 12 liter. Så skal man faktisk bruge en feeder, som er maks 50 gange 70. Og det er ikke nemme kassen. Så bruger vi i hvert fald en lidt mindre. Så I når aldrig op på de mængder, der egentlig er til? Nej, det gør man ikke. Ja, man altid når det, ja. Det er noget andet, hvis det er almindelig fiskeri, hvor man kan katapulten ud. Så bruger man sagtens bruge mere. Men til fileudtagelse og til VM, der må vi kun være 12 liter. Og yep. 2,5 liter af arven. For der er de regler omkring, at det foder, der skal ud, skal alt sammen ud med feeder. Man må ikke kaste sit foder ud. Er det korrekt? Det er korrekt. Du må ikke kaste foder ud.
halvskål en fine. Og det man kan gøre, man kan faktisk lave to stange, hvor du har en til, hvis du skal have meget foder ud, så laver man en stange, som den hedder en spot, hvor du kan kaste en stor fede. Det er nogle tung grej, man bruger. Så kan man kaste en 10-20 fede ud af det der store fede. Og på den måde kan du godt få noget af foder ud. Jeg vil vise det her, en lille gammel trick over for England. Det her, det er molasses. Det er en sukkerekstrakt. Det er brugt ved meget det gamle der. Man bruger det indtil, inden for landbruget, er det ikke sådan? Det gør man. Det gør man bruger også i banen. Det lugter godt. Det lugter ligesom øl, skal man sige. Skål. Og det man gør med det her, man tager noget vand. Og der kan vi se, jeg har 500, en halv liter. Eller som det står her, sukker. Der skal jeg have op til 100. Så til en halv liter vand, 1 deciliter melasse. Yes, ja. Men det kommer meget mere vand i det her. Ja. Men den er meget sød, meget, meget sød, så man skal bruge den sparring. Man kan også bruge det som vandenegn. Det er også noget, der hedder melasse. Det er, den går lige direkte ind. Du kan se, jeg er ikke blandet mine fødder nu. Ind med det der. Det var, vi skal faktisk bruge meget mere vand. Men så alt det kommer rundt, så får vi det her. Nu er den let fugtig. Og jeg tror også, hvis Claus er på næsen ned den her, han kan lige beskrive, hvordan den lugter. Der kan man også se store partikler. Og meget sød i duften. Meget sød. Ja. Det skal brassen have. Det skal brassen have. I hvert fald det. I Danmark, det er en sultan. Ja. Det er rigtigt. Hvad er forskellen på fodret, når man skal bruge det til feederfiskeri og til almindelig pole og tækkerpartfiskeri? Er der noget, man skal tage højde for? Jamen, jeg synes selv, at man skal ikke overfugtig, når man fisker feeder. Fordi man skal have, at den laver den der sky, når den kommer ud. Det er noget andet, når man fisker pole, fordi der skal du også have den kastet ud eller koppet ud. Det kan man også gøre. Det er også fordel med at blande den for tør. Fordi så laver man den der sky. Hvis det er for vådt, så går den lige direkte ned på bunden. Hvis man laver den over vådt, det kan man også bruge som en sky. Når den er ligesom den næsten bare falder igennem ens finger, fordi den er så meget vand i. Det bruger man også til overfladesfiskeri efter løje og det der fisker helt op i vand. Det kan man også bruge. Jeg fundet også selv, hvis det er svært, hvis man fisker i distance, og man vil gerne have nogle katapulte, nogle foder ud, hver nogle gange, hvor du kaster en bold ud, så spreder den. Hvis man tilsætter lidt mere vand, så den kan holde på én, når du klemmer den én gang, så er den god nok. Det er det, man laver fejl med af det, når man skal katapulte. At den spreder, så snart du prøver at give den ind med katapulte. Og det er bare fordi, den er blandingsforhold, det er forkert. Det, der undrer mig en lille smule, det er, at til brasenfiskeriet, at du gerne vil have, at det skal lave en sky i vandet. Hvad skyldes det? For gammel tid har jeg da altid troet, at brasenfoder, det skal ned, og så klækkes ned ved bunden. Jamen, det skal den også, men den her, den når aldrig op på en brasenfoder. Indholdet ikke, i min øjne, hamp. Fordi det er sgu ikke noget, jeg bruger. Jeg bruger det til skaldefiskeri og karpefiskeri. Men jeg mener brassen. Man skal ikke have de der partikler, der kommer helt op
De skal bare op i den der halv meter, en meter høj. Og så begynder den at synke igen. Og det er derfor, jeg foretrækker en forfoder uden ham til brasen fisker. Og grunden til, at du fugter det dagen før, hvad skyldes det? Det er faktisk, hvis man gerne har det sådan, ligger land med bund, når man kaster ud. Og du vil ikke have den der sky. Det går man faktisk med karpefiske, at de laver det aften før. Og det er på grund, de vil gerne have deres forfod ned, der hvor de kaster. Fordi karpefiskeri, det er sygt en enkelt fisk. Det er i hvert fald mætterfri. Men som vi fisker i dag, men det er, vi vil gerne have vores tilsætningsstoffer, så dufter hele rundt om det der forfoder. Og det jeg gør, hvis jeg blander aftenen før, jeg gjorde det ikke overhovedet. Den her, det er faktisk fint. Så vil jeg blande den igen i morgen. Så du laver det ikke færdigt i dag, nej, men laver det færdigt i morgen? Nej, det er ikke lavet færdigt. Den er bare fugtig. Det er for at få duftestofferne rundt i fodet. Så den kan komme rundt i alle de der partikler. Ja. Fordi nu som den står nu, den er færdig. Og der vil jeg bare tilsætte lidt mere vand i morgen. Så når I kommer ned til brillen. Og så vil jeg også, det jeg vil gøre i morgen, når I kommer ud fra min plads, det vil jeg have. Jeg vil have min kastes, min arm, min mage. Det kommer ikke i forfoder. Det jeg gør, når jeg føder min feed op, så vil jeg tilsætte nogle kastes eller nogle arm, så klemmer de sammen, så kaster nu. I stedet for at bare blande dem ind i det hele. Og det er grunden til det, hvis man har kastes i, de bliver som floaters, og de kommer op i vandet. Og det vil vi ikke have, fordi vi vil gerne holde fisk i den der plads, vi har. Og det er det samme med år. Mange forfoder til type, det er salt i. Orm, det kan ikke lide salt. Og de døder af det. Og det er derfor, jeg blandt alle ikke med mine forfoder. Det jeg vil gøre, jeg vil tage en lille madbytte, og så vil jeg blande lidt i gang, og så vil jeg kaste nu med det samme. Så er det... Så jeg ved i hvert fald, at om det ikke døde. Så du vil have arven i dit foder, men du venter med at putte arven i til det øjeblik, at du ligesom skal have det ud. Både på grund af salten, og også at du ikke lige helt endnu måske ved, hvad virker på dagen. Ja. Så prøver man sig lidt frem, så man ikke bare har pladret en masse forskellige arven ud, som måske ikke lige virker på dagen. Lige præcis. Man kan fodre i hvert fald for mig. Så man kan justere den, som man har det. Hvis man kan lige have tænkt på, at jeg skal lige have 10 kaster, eller 10 mage, og hakke to orme op, og så sætte dem ind. Det kan man selv styre. Men det kan man ikke, hvis man har det i din foder. Også, du vil ikke, hvad det er, du er foder med, hvis det er døde orme, at de kan flå dine kaster. Mage, det kan sagtens overleve det. Men det mage, når det kommer alt i forfod, så kommer det altid til overfladen. Og så det er ikke nemt at dosere med det. Så det jeg gør, jeg fylder min feed op med alt det jernbøde, jeg har besøgt. Vi siger tak til Mark for hans fine præstation og ønsker ham held og lykke i morgen. Tak. Det er happy fest.